Halløj, og glædelig jul. Før vi går i gang med episoden, så vil jeg gerne lige sige tak. Rigtig, rigtig mange gange tak til alle jer, der har valgt at subscribe på kanalen. Jeg har fået masser af støtte her den sidste uges tid. Både abonnenter og likes og views, og altså det er fuldstændig eksploderet, og det er jeg virkelig, virkelig, virkelig glad for. Det betyder utrolig meget. Så fortsæt støtten, det vil jeg sætte rigtig, rigtig stor pris på hen over det nye år. Og hvis du ser videoen også, og du allerede har abonneret, så må du meget gerne gøre det. Det vil jeg sætte rigtig stor pris på. Men i dagens episode, der prøver vi at lege lidt med de der nye gaver, der er kommet i Fortnite. Vi fandt ikke så mange af dem, men vi fandt lidt, og vi havde også lidt sjov med dem. Vi prøvede virkelig at jage dem, men ja, de legendary, så de spawner ikke så ofte, men vi fandt et par stykker. Men ja, nyd videoen. Og så må I også godt gå ind i itemshoppen og bruge supporter creator koden KYNNE, hvis I ikke allerede gør det. Så kan I købe en masse fine skins. For eksempel, det kan være den her. Nej, ikke den. Den her, som jeg har købt. Det er hun er meget fin. Hende bruger jeg også i den her episode. Og så ham her. Ham ved jeg ærligt talt ikke, hvorfor jeg har købt. Jeg tænkte ikke over, at han var så høj, da jeg købte ham. Men nu har jeg ham. Hej. Du havde det bedste loot i hele spillet, jo. Ja, det er 90 meter. Han har også en shotgun. Ja. Det er selvfølgelig ret uheldigt, at Bimse lige vælger at dø der. Han er jo lige, han kommer op her. Yeti. Vær sikker. Vær sikker. Oh no, det er V-mains. Han er ramt for 90 skjold eller sådan noget. Han, okay. Spændende. Kæft, det er værd single play. Ja, det er faktisk kæmpe værd single play. Nede bag det nederste træ. Eat it. Altså, chancen for, at man nakker en, der har en gave, er nok rimelig vildt, fordi det er jo min til, at man skal åbne den, når man finder den. Ej, man skal faktisk vente til juleaften. Det er rent nok. Så. Jeg kan ikke bygge her. Jeg prøver lidt skjort her. En, der prøver at komme op på dig. Yeah. Oh. En, der er lige over. Og det er hans skuld. Okay. Og en, der står og skyder ned for. Der er nogen i gaven. Se, der er lidt de happy camper ved den gave der. En over mig. Hovedbånden vil hoppe i hovedet. Er det dig, der har en demon dernede? Ja. Det er ikke lige præcis, hvor man blev af. Han er helt deroppe. Du kan godt bare spise, hvis du har en demon. Ja, den gik ikke. Vores teammate. Ja. Men har vi ikke førstehånds teammate? Nej. Nå. Og han gave? Nej. Man klipper bare det der skud ind, så fjerner vi alle de andre. Så. Ja, 100%. Det er jo how to. Det kan godt være, at jeg dør, hvad jeg skal have ud. Men jeg skal have en gave. With. Ja, ikke? Jamen, altså, det kan være ligegyldigt. Vi skal have den gave, det her. Gave. Oh no. Han. Det er bare mig. Jamen, der er en eller anden, der skyder os. Nå, det er ikke mig. Nej. Det var også bare så. Ikke nogen gave. Vi er blevet skammet. Der er ikke nogen af os. Ja, men hvor gaverne kunne. Køn er bare i fight med ham. Nej, nej, jeg stænker ham bare lidt. Hallo, så må han lige vente. Vi skal have gaver for fanden. Hallo. Hallo, buddy. Kan du lige være sød? Hvad lander der drop? Hvor? Lige her ved siden af mig. Tag det. Jamen det er ikke landet endnu jo. Han bliver med at skyde. Hvor han lige... Hvor han er ovenover os. Gave. Pis! Kan du se, at vi prøver at finde gaver her? Det kan han sgu ikke. Den er han ikke med på. Han er cool. Nej. Han ramt 44 skjold. Jeg har ikke rigtig nogen match tilbage, det er lidt ærgerligt. Ej, men så må du lade være, mate. Om 44 skjold igen. 38 hvid. Hvad er det ved stormen? Åh, han. Okay. Nå. Hold kæft, dit winner skin, jeg har på, mand. Ololololo, winner skin. Der er skidt. Ja, du er midt, simpelthen. Der er ikke noget. Du har med en lille kamp, kæft, grå tag, det flækker, mand.
Han er ramt. Ja. Han er død. Ja. Ej. Han er nok. Han havde lige nogle engage, det havde været nok, kan man sige. Er der andre en mere her? En mere. Første ham der. Der er stadig en her. Han er nede. Han er nede. Okay. Der er ude på ham. Julemand på Isco. Nå. Der er ingen mere at bygge med. Og der er de på hver sin side af dig. Der er lige bag dig. Han er lige herude, ude ved måltavlen i midten. Han hopper ud af siden. Ja, så skal I score, hvis han er kvist. Han kommer der, han kommer der. Han skyder på væggen. Ej, vi dør. Bare lad være, lad være. Jeg dør til zonen. Hvor er det dig? Jeg døde lige med ny hånd. Han ramte hårdt. Han er nok. Dang it. Der er en mere herude ved skrabet lastbilen. Jeg tror bare, det er bålen her, når der kommer ind. Han er skjold, dang it. Bare lige et halvt stille roligt. Han er død. Det er en, jeg tager det stille og roligt i det spil her, Saki. Ja, men du var da så tæt på bare at blive losset direkte ned i jorden. Calculated. Hvor er du hen, du der? Jeg blev sniped. Hvor fanden var det fra? Bagfra, eller hvad? Nå, op for okay. Order for dig. Bare det her sidder, så jeg ikke når pop, når der er i fight. Mm. En gave! Oh shit! Løb! Not like this! Så mistede du dig, Shirtsene. Det var bare fra glad til trist på få sekunder. Okay, hvordan gør jeg, så jeg popper den her? Ja. Der var ikke noget lort! Skar en buski. Fuck, hvis det var det hele! Var du så to store for det? Det var ikke det værd. Der er et andet lag, måske er der noget. Nej, det var det ikke. Okay. Wow, det er meant to be, siger du. Meant to be, siger du? Meant to be, mate. Oh shit. Jeg har ikke engang lavet det der side jump, fordi jeg ikke kan se, hvad jeg laver. No, det var slet ikke meant to be. Nope. Oh, men de har ændret det. Hey, det har what? Hvad satan? Det er da noget nyt noget, det her. Hvad? Okay. Yeah. Der er nogen, der bliver fly på taget, man. Der er bounce pass, ja. Der er mange fly. Det er da hyggeligt, jeg pikker ikke så ham alt ved. Godt. Ej, han hoppede ned. Han er nok. Det er ikke godt. Jeg pikker ikke så ham. Kommer en mere. Tog du, at han burde ham derinde? Nope. Han er ikke burde. Det skal jo ikke burde. Kommer I med? Shit, jeg har dårlig løb. Han er også død. Prøv lige at smoke dem her. Han nader. Så vi lige skadet det der? Nej, det gør vi ikke. En virkelig låg. Ej, der er en lige over, der er ikke ja, han død. Der kommer er nogen, der kommer nogen sydøst. To mand. En PlayStation fyr og et no skin. Lille hus. Grib nades, mate. En der er nær. Nice. Han er omme bag huset. Jeg vil give tø, tak. Endte liv. Tak. Han er ramt skjold. Hvor meget? I skulle bare stå lige sådan her. Jeg stod bare oven i ham der. Ah, han prøver simpelthen, at klare den uden. Han prøver simpelthen bare at klare den uden flyet. Han er blocked. Han er endelig liv. Så han var på den forkerte led. Og han ville have dræbt sig selv. Der kommer en op med balloner. Kommer en med balloner også. Helt op, eller hvad? Ja. Kom op til dig. Ramt 100 skjold. Han er fed. Lige sådan, jeg gør en digen. Åh, jeg bliver nok. Bam. Ja, okay, der er to. Åh, oh, men der er en på os. Ja, det er selvfølgelig lidt uheldigt, at jeg ikke lige får informeret om det. Ja, det er rigtig. Der er en bag dig. Ja, der er stykker. De fløste mig. Ja, der var tre mand mere. Ja, folk lige hernede. Ja, men de skal lige have noget med at skyde, for vi er faktisk lige efter en cirkel her. Åh, oh, vi skal langt.
Og godt, har set Zorn så langt ud på mappet før. Men man kan ikke sådan se hele cirklen. Der er alle der, der er bare ude i vandet. Der er en, der løber dernede. Han er headshot skjold. Han er hvid. Han er død. I selvfølgelig er rigtig god tid til det, så kan du godt. Du er nødvendig med snipe i ryggen. Fuck, der er tæt på. Det prøver du på. Han er død, ham der. Han er fem. Han er ramt skjolden. Nej. Giv os dit loot. Giv os det. Han har ikke nogen gave. Skyder os alt på et fly, ja. Det er døde, ja. Ja, sådan okay. Der kommer en mere over vest. Den bygger op. Jeg prøver lige at være med det der. Prøver at med noget spise. Jeg har endnu prøvet at få opnået det hele. Ej, han kom med. Der var en mere. Okay. Dang it. Nice. Nice. Det var en spændende strategi. Sådan der. Ja, det var lige det farligste nogensinde her. Hvem bliver ikke skudt? Han er nok. Ingen match. Flere, to mere. Ja, han går ind på taget. En skaldet. Nice. En mere på taget. Nice. Og der er en mere. Okay, mand. Under mig. Død. Nice. Sammen. Hop ud. Vi skyder igen. Der er en på gaven. Nej, der er en på gaven. Lad jeg droppe. Der er også et fly lige bag os. Okay. Der er en gave. Han fik gaven. Oh no. En hop ud. Død. Oh, der er et andet hold også her. Okay. Okay, ikke i orden. Oh no. Ja, der er jeg ret for ret fucked her. Men jeg har ikke nogen skyde. Okay, jeg er død, jeg har ikke nogen skud. Jeg er færdig død, da. Ja. Oh no! En nok. En mere nok. Der er en med en quad, der er nok nu. Nå, jeg er to herude. En med shield over mod nord. Eller en med shield. Hvor er en Geninus dernede også? Nok. Vi lov til at snipe nu. Der er en med medkit herovre. Jeg er lige ved det tre. Der. To nede foran os. Lige nede foran os. En anden quad. Han er nok, har man quad'en. Der er en til derovre. Skadet 60. Ush. Det er en, hvor jeg får det kill, altså. Hey buddy. Han er endelig liv. Nej, det er lige nu. Jeg har også bare loot her. Jeg har spejlet. Åh, knock-up stod her. Intet liv. Angreb! Er han død, knock-up? Der er en nede. Der er en mere dernede. Der er to og noget. Ja. Hvid 36 skadet. Kom her. En helt nede. Der er sådan en no-skin. Nå, det skal nok. Ah, sidst er de nede, eller hvad? Ja, det er en, der er nok hernede. Og alt død. Jeg skørte en, der tror, han er nede. Han har en mindre. Han er første. Så er ikke han med egen. Okay, mand. Okay. Nice. Fint. Vi gør lige sådan her. Ja, han sidder lige deroppe. Ja, jamen, så må han komme ind. Sikkert, lige derude foran. Kom ind. Jeg er stadig lige om Dante her. Inden er der... Blev alle dræbt, der var... Nice. Okay. Så blev jeg bare nakket, og så... Tweet. Han misser mig, og så han nakker bare alt. Det var bare en masse folk, der bare havde stået gennem sig. Det var ikke sådan en god spiller. Nej.
Er der en af dem, der er hvide i hvert fald? Job 23 hvide. Der er en her, der inden har liv. Det kan vi tjekke. De er alle sammen skjold. Eller... En der inde i det, jeg ved ikke lige. Nå, nede i kælderen, det er jo færre endnu. En med mig også. En nok dernede. Der er en til lige under der. Hvis du kan åbne herovre. Der er en lige under der. Jeg åbner også her. Jeg tror, du ikke slipper noget. Åh, satan. Prøv lige til at gemme sig sådan her. Ja. Nice. Der er stadig en i det hus her. Jeg er ved nu. Han er ramt på halvt HP. Eller halvt skjold hedder det. Jeg skal lige have noget liv tilbage. Død. Ja, han er slet ikke oplevet mig nu. Der er to fly på mig, drenge. Der er tre fly på mig, drenge. Han nok har hernede, ja. I er sgu blevet baitet, drenge. Af de tre andre fly. Fly ja, bag. Det var sgu ikke lige det, vi havde regnet med. Der er en oppe i underforten. Der er red for mig. Der var ingenting. Ikke fandt bot. Nå, ja. Han er død heroppe i portal for dig. Han havde chok chok. Den kunne jeg sagt godt bruge. Ja, så den tager du. Ja, det var måske sjold, men det er sikkert. En mere bagved. Bagfra. Yes, det er en ape, mand. Han er død. Han havde minis. Prøv at kigge ned på dig. Det er ikke lov til, kan jeg. Jeg har high ground. Ja, han bedømmer sådan væk, så kan jeg spray ham ned. Ah, nej, intet okay. Okay, der er en, der prøver at snipe mig der. Jeg kan ramme med de her. There we go. En nok. Nice. Og den anden bliver stinket. Han er headshot 92. Han er død. Nice. Han er død. En tilbage. Oh, der er airdrop! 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 Gave! Gave! Jeg løber med 40 HP herovre, men det er lige meget. Jeg løber bare. Gave! Gave! Det synes jeg er. Nej. Han sidder stadig den B-cross, det er næsten sikker på. Gave! Go! Der ikke nej! What the? Nå. Jeg fik ham med pickaxe, okay. Lul. Nej, jeg lander sammen med gylde. Jeg har fundet en gave som det allerførste. Der skulle du nok have landet sammen med mig, ikke mate? Det kan du godt sige. Ja, nu kan jeg bare være drevet om selv, tror jeg. Okay, jeg prøver at gemme den her gave. Og så kan vi prøve at lave det træk, hvor vi sidder ind i den. Okay. Okay, lige her, der er ikke noget, der er noget, der er ikke nogen, der spotter den. Okay, stå... Jeg skal lige være der. Hold da shift noget loot, hva? Hold da shift. Scope det er, og... Jeg ved snart altså, ikke hvad. Ikke sådan noget, men overvejer de ikke, at der ikke er noget hul i den. Det er derfor, folk skal komme hen, så... Så kommer de ind og kigger. Ej, der er en gave, der ikke er åbnet, tænker de. Nå. Ja, okay. Fordi man smider den simpelthen bare, så kan løbe den bare væk fra den. Ja. Okay, det er ordentligt. Det er irriterende meget logik, det der, Isko. Så skal du have en medkit til det der lille HP, du mangler? Isko er ikke ind under, tror jeg. Jeg er sgu ind under. Jeg tror, det er dig, der ikke ind under. Okay, jeg kan ikke komme længere ind, fordi jeg står i vejen. Så kan man smadre bålet, kan det ikke fylde lidt også derinde? Jeg tænker meget om Isko. Ja. Isko, du skal længere ind mod midten. Sådan der. Sådan! Så er vi Gucci. Kæft, det er smart ting til det. Skal jeg ikke poppe en launchpad her? Nej! Så får vi jo bare alle sammen. Kom igen, du. Jeg tror, vi så stuck alle sammen, så for evigt, vi skal prøve. Jo. Så... Og jeg er ude af det. Du kan køne her stuck for evigt. Oh my god. Så køne, er det hyggeligt? Jeg er ikke stuck mere. Nu er det Isko, der er stuck. Ja, nu er jeg der stuck. Vi tager ture. Min tur, Isko. Min tur til at være på trampolinen. Jeg ved ikke, hvor jeg stopper det. Det skal hvem? Isko, du har prøvet hele tiden! Hvordan stopper jeg det her nu? Øj, Isko! Åh, min skærm fucker op!
Ej, I er gode. Altså, jeg tror, det giver os lidt væk, at vi er herinde, umiddelbart. Bare hør. Please, lad mig komme af det her. Men vi skal ikke smadre det, ikke? Nej, kan vi... Ja, det er min tur! Yes! Nå, det er min tur. yes. Ej, nej, så er det mig. Og Saki. Og mig. Så er det Isco. Så er det mig. Ja, det larmer slet ikke, det der. Yes, vores allesammens tur. Og det ser mærkeligt ud. Break free. Den står ind i midten, og den så bare kigge ned. Det ser mærkeligt ud. 1, 2, break free. Wow. Surprise! Og udhopper tre striber. Jo, der er en hop. Vent, der kun... Kan jeg nå helt over? Okay. Er det? Nej, der er ikke nogen. Nå. Der er seks tilbage i alt. Det... ja. Det er en god strat og sådan er det. Ja, også nok. Han er godt nok højt op, ham der. Det er snart sniper. Jeg giver ham lige en tur med... Gennem over ramt. Jeg har ramt. Oh shit, han sniper mig sgu. Hvor fanden er du henne? Ligger oppe i portfortet, så han kommer lige. Nej. Oh shit. Så, jeg stinker ham. Oh yes. Han er simpelthen bag os. Det er selvfølgelig uheldigt, at jeg så ikke lige sådan der. Jo. Oh yes. Hold shift, jamen, et win for mig der med 0 kills. Ja, det er sgu et. Action gameplay. Wee!